God dag alle sammen. Velkommen til. Det er igen, det er været nogle gange, jeg har sagt det, noget tid siden, jeg har lavet en episode. Det må jeg sgu undskylde. Lige hurtigt, hvis der er lidt baggrund til min nabo spiller høj musik her kl. 10 om formiddagen, og det er super fedt. Det skal personen der bare have lov til. Men hvis jeg kan høre noget, så er det dem. Men ja, det er noget tid siden jeg har fået lavet en episode. Jeg har haft rigtig meget at se til, så jeg har ikke haft mulighed for at prioritere det. Det er løgn at sige, at jeg ikke har haft tid til det. Jeg har bare ikke prioriteret det. Så det, that's why. Men i stedet for bare at deal med det, så lad os bare gå videre med selve træningen. Vi har startet en ny makrofase. Så det her, det er makro 2 i min meget forlænget massing phase på halvandet år, eller noget den stil, tror jeg. Hvis vi ikke tæller underskud med, at jeg starter efter de her 6 måneder i overskud, så er det cirka på halvandet år. Men ja, så det vi lige startede. Splittet er som altid et op- og lower-split 3 gange om ugen med 6 træningsdage alt. Og den største ændring, der egentlig er sket nu, tror jeg, det er, at jeg nu ikke har Morten som coach. Oh my god. Så jeg coacher mig selv nu. Det er ved at være over 2 år siden, jeg tror, jeg har gjort det selv. Og jeg havde egentlig siddet med sådan en tanke om sådan, hey, det kunne sgu egentlig være meget sjovt at prøve igen og tage lidt den udfordring op. Og så prøve, man kan sige, at implementere nogle af de strategier, jeg selv bruger med mine klienter på mig selv. Så jeg i endnu højere grad, man kan sige, ved hvordan det virker, og hvor godt det virker, i hvert fald på mig. For at se, om det er noget, jeg har lyst til at fortsætte med, eller noget, jeg måske skal lave små ændringer til, så jeg kan optimere mit forløb så meget som muligt. Og så tænkte jeg også bare, at det kunne være sjovt at prøve at lave mit eget program igen. Så det er derfor. I forhold til træningen, så har jeg sat nogle sideløbende mål med min hypotrofi. Jeg vil gerne ramme et specifikt antal kilo i bænk, squat og dødløft. Ikke fordi det er specielt hypotrofivenligt, eller særlig optimalt i forhold til at optimere hypotrofi, men det er sgu meget sjovt lige nu, og det er derfor jeg gør det. Ikke grunden, ikke rigtig andre grunde end det, for at være helt ærlig. Så jeg har en single på et bænk, squat, dødløft, så har jeg main work bagefter det en enkelt gang om ugen, så jeg har kun løftet på en gang om ugen, og så alt andet, altså er hypotrofiarbejde meget specifikt. Min plan er med de 3 store, at det bliver sådan en lineær, man kan sige, øgning af intensitet over de næste 4 faser. Så altså man kan sige, selve singlen bliver jo en, forholder sig som en single. Men main worket er i den første mesofase 3x5, det næste bliver 3x4, så bliver det 3x3. Og så i den sidste, der taber jeg ned for at prøve en ny one rep max på tid for at se, hvad jeg, man kan sige, kan komme op på efter 6 måneder med lidt arbejde, meget, man kan sige, styrkefokuseret. Ja, bare fordi jeg synes, det er sjovt. Så det har holdt min motivation en lille smule højere, end hvis det kun var hypotrofiarbejde. Og det er lidt derfor, jeg har sat det på, som sagt. Så hygge med det. Det er sjovt. Træning kører egentlig også meget fint lige nu. Ja, det er meget sjovt, man kan sige. Det er ikke fordi, det føles som om, der er kæmpe stor forskel, fordi Morten og jeg programmerer på forholdsvis ens måder. Det er jo ikke fordi, vi programmerer sådan øst og vest eller noget som helst, så selv øvelsesvalget og så videre er meget ens. Men det er det der med, at jeg ligesom kun har mig selv til at stå til ansvar for, at jeg lige pludselig ikke har Morten. Jeg skal fortælle, at min træner er gået dårligt, hey, jeg nåede ikke det her, eller. Jeg har ligesom kun mig selv, jeg skal sætte mig op til, så uanset hvad jeg gør, så er det 100% mit eget ansvar. Ja, det er det altid, men det men jeg har ligesom kun mig selv at snakke med det om. Og sådan er det, men det er sgu også meget hyggeligt. Ja, men ellers så ligner jeg sgu meget sig selv. Ordentligt set har jeg forholdsvis høj motivation til at træne lige pt. Jeg ved ikke, om der er kommet et boost, man kan sige, motivation til at træne, fordi jeg har startet med at lave mit eget program. Det lyder mærkeligt, fordi igen, der ikke er så stor forskel, men det er egentlig kun, fordi der er en eller anden form for ændring. Det kunne sagtens være, at det kunne sagtens have været alle mulige andre ændringer, men bare det, jeg selv har lavet med et program, det kan også være sådan noget som at skifte center på nye maskiner, giver sådan et motivationsboost, som forhåbentlig kan hjælpe på træningen. Også i forhold til det, så lidt sideløbende, det er lidt svært at snakke for meget om nu, men der ligger et center, der hedder, det kan jeg ikke sige, det er lige meget, der skal jeg ikke komme for mange medlemmer, der ligger et center ikke så langt væk fra mig, det var også super noget sagt, men der ligger et center ikke så langt væk fra mig, som har en masse fede maskiner, som jeg har overvejet at melde mig ind i. Man kan sige, centret er sådan et enkelt center, så det er ikke fordi, det er en kæde eller noget. Men som sagt, de havde en masse fede maskiner, som jeg synes var fedt at have mulighed for at bruge.
Jeg tænkte lidt på måske at melde mig ind ved siden af, men så har jeg 3 fitnessmedlemskaber, og det synes jeg er lige overkanten. Men det jeg lidt har tænkt over, det er måske at melde mig ind i næste fase. Så i stedet for at melde mig ind nu, fordi vi er i uge 3 lige nu, det er lidt til, at det er en blanding af uge 1 og uge 2. Fordi jeg ikke fik filmet så meget, så jeg skulle sætte det sammen til en lang nok video. Men så måske skifte i næste fase, så jeg ikke skifter midt i det hele og skal skifte og ændre øvelser osv. Fordi det kan også være lidt irriterende, som jeg også har snakket om på et tidspunkt. At det er sådan, jeg personligt og mange andre har personligt dårligere træninger, hvis de, man kan sige, har en træning i et andet center, hvor de ikke er vant til at være. Fordi konteksten, når der er så mange faktorer, der ændrer sig i forhold til, hvad man plejer, hvad man har, så at sige, sine vaner ved. Så jeg har stort set altid min bedste træning på Telefonvej eller Super Hovedgade, hvor jeg træner. Og den ene prøvetræning, jeg havde i det center, var sådan lidt off. Altså, det var en okay træning, men det var sådan lidt mad, fordi alt det udstyr, jeg brugte, var anderledes, end jeg plejer. Og så føltes det off, og så følte jeg ikke mig lige så stærk, og jeg havde mindre mind-to-muscle connection. Og der var bare mange faktorer, der ikke var lige så fede. Og så virker det som om, at det måske er et dårligt center, men det er i højere grad bare, fordi jeg ikke er vant til det. Så jeg overvejer lidt måske at skifte næste fase, så jeg kan lidt starte på en frisk der. Så i stedet for at starte med at lave træningsserier 1, så kan jeg starte i, man kan sige, i uge 1 og køre ved rig 3 i stedet for at så lidt lære maskinerne og udstyret ad. Lære dig at kende, kan man sige. Og så tror jeg også bare, at jeg får en bedre start på det, så det ikke bliver sådan lidt en øveroplevelse at starte et nyt center, som faktisk har nogle fede maskiner. Så det er sådan, i sådan lidt sideløbende, hvad fanden der sker. Hvad hedder det? Ja, jeg vidste sgu ikke, altså ved siden af, der, jo, for fanden, noget, vi også skal snakke om, som jeg tror, vi skal også snakke om i sidste episode, det var min, hvad fanden hedder det, min appetit, har været sådan helt i sænk, efter jeg stoppede min minikot, selvom det der var meningen, til grund til, at jeg gjorde det, men det, der lidt er sket nu, det er min gode ven, Mads Wiese, han har vist mig et måltid, som har legit reddet min off-season, tror jeg, i hvert fald i forhold til at kunne spise et overskud, fordi lige da jeg startede min off-season, der lavede jeg rigtig meget ris og kylling med let mayo, fordi det var sådan et go-to måltid, det smagte super fint. Problemet var bare, at jeg blev så træt af det, fordi det var det, jeg lavede af, at jeg havde meget, meget svært at få det ned. Også fordi det er et forholdsvis high volume måltid, hvilket gør det svært at spise meget af. Men så snakkede Wiese om, at han spiste måltid med pasta, altså macaronis, altså de små, som jeg tror, det hedder suppehorn på dansk, eller sådan, men det kan jeg ikke lige kalde dem, fordi det er mærkeligt navn. Men det er sådan nogle macaroni, og så hakkeokskød og pastasauce. Super simpelt, super high calorie, og fordi man kan se alt lidt af samme størrelse, så kan man spise det med en ske, og så kan man legit bare skovle det ned. Og det er lige præcis, hvad jeg havde brug for på det tidspunkt, fordi jeg skulle bare have et eller andet måltid, eller 2 på dagen, som jeg bare kunne skovle ned og få al min kalorier ind med. Og det redder mig nu, så nu ligger vi på 3500 kalorier, og jeg kan sagtens spise mere, og det er så rart, fordi jeg ved, hvor optimalt er meget mere optimalt, det er at spise et overskud, i stedet for at skulle struggle med at bare komme op på lige vægt. Så man kan sige, 98% af mine kalorier kommer fra hovedfus lige nu, og det er bare super fedt, for det betyder bare, at jeg i fremtiden kan skrue på lidt knapper og gøre det nemmere at få ned ved at spise noget mad, der ikke har lige så meget, hvad hedder det, volumen, hvilket er super fedt. Så fed start på min off-season. Stille og roligt efterhånden. Så nu er det bare med at stick to the plan, blive stærke de mainløft, jeg har valgt, og så bare bygge en masse motion. Så jeg vil sige mange tak, fordi I gør det med. Singing low while I pop a bottle off of your chain swinging clang clang and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a body that's a no. Just bought the Kenny about a million.